vi høre? Jeg er meget højt oppe i vandet. Stille og fredeligt til bunden. Meget. 2 slag, og så efter at have slået til jiggen 2 gange, så gik stangen lige så stille til bunden. Og så strammede jeg bare op, så var den. Det virker mig lidt underligt, at du løfter den allerede. Det gør jeg heller ikke. Jo, du gør. Den ryster på hovedet, den er ikke så stor. Den er flad, jeg kan se den. Jeg kan se den. Ja, der. Nu går den igen. Jeg flytter mig igen. Undervandskamera. Ja, men vi skal lige starte den. Kommer der. Skal du selv? Det er da en 15 kilos. Jamen Lars, jeg skal nok. Hvis du bare koncentrerer dig om det. Er det? Er det? Hvor satan, Lars? Tor, kan du sætte den? Jeg kan næsten ikke holde begge dele. Skal du graffe selv? Ja. Det er sgu i orden, Lars. Det kan jeg godt lide sådan noget. En 15'er? En 15'er igen? Nej da. Ja, lad os så se det. Det kan jo være større, jo. Nej, det tror jeg ikke. Det ved man aldrig. Kan du sikre den, Lars? Splinten. Gælder her. Kom. Vi sejler altså ikke på den. Det må du gøre. Den har også helvede Kommer til der. videoen. Splinten. Gælder her. Kom. Jo, det er sgu en pæn fisk, mand. Den er tæt på større, end du regner med, Lars. Du venter det. Den er lige der stadig. Nå, den kan ikke føre os, eller hvad? Så jeg dybt i den. Ej, det er en prøv at gå og lave den lidt mere tæt på fod. Løs den banken lige i smule. Og det er underkæben, ikke? Jo. Indenfra eller udefra, det kommer an på, hvad der er nemme. For der er et. Ind i munden først. Ja da! Sådan, Lars. Ja. Tillykke med det. Hvor fanden er rammeren? Ja. Det ved jeg sgu ikke, hvem der har flyttet den. Gok, du. Hvordan slukker man her? Ovenpå. 95, 96, Nu bippede den nogle gange. 97.